Så er vi i Harz. Klokken er sådan lidt i 8. Det er den sædvanlige lejlighed i Altenau. Jeg står ved Anton, står og justerer lidt. Og det er lidt tåget. Det er torsdag morgen, det er den første dag, vi er nede. Og der sker mange spændende ting. Morgen. Og vi er i den her lejlighed, hvor vi plejer at sove 6, der sover vi i år, der sover vi så 8. Og i den her sovesofa, der har så sovet tre drenge. Og herinde, der sover Johnny. Og han skulle have sovet sammen med Magnus, men det blev så ikke sådan noget, fordi Magnus han skulle have sovet der, men han ville hellere sove sammen med de to andre drenge. Og herinde, derinde, der sover Malene og Emil. Og så herinde, der sover Uffe og Bo. Og Uffe han er stået op for cirka 2,5 timer siden, og han er ude og gå tur og lave opbøjninger, hvad han ellers laver her om morgenen. Og det er en anelse koldt. Men vejrudsigten ser fin ud, og man kan faktisk godt se solen der. Så det skal nok blive godt. Yes, så er vi i gang. Første dagen i Harz, der er fuld fart op over græsmarken her. Og faktisk så er vi gået lidt i stå. Vi ved ikke helt, hvem vi venter på. Det er ikke Søren. Er det Søren? Det er Søren. Men han kan da ikke have gået kold på den lille bakke der. Nå, men i hvert fald så kan man sige, at vejret er top speed. Og man kan se, at der er masser af korte rør. Der er faktisk ikke nogen, ikke engang på Falk, der har lange... Hvem har? Mikkel har lange ben på. Sådan der. Jeg er kort. Og vi har gættet på, at det bliver lidt varmt op af vores varte, det der. Jeg har rygsæk. Ja. Det bliver det ikke koldere af. Der er en kæmpe... Vi kan lige dokumentere den. Det er nice. Den lugter, ikke? Skal vi lave en touchdown? Bare skub den ned i lorten. Vi er her på anden dagen. Og det er dagen for den klassiske Volsmama konkurrence. Vi ligger her nede i gruppettoen med følgebilerne. Det ser ud som om, at Lisbeth har der. Andet. Hvad siger du? Det er ikke Lisbeth, gør jeg. Jo, Kims kone. Det er Lisbeth. Ja. At Lisbeth har lagt sig i front med Annette Leiter på andenpladsen. Og så ser vi sponsorchefen Ellen med en kæmpe følge her. Hun ligger og trækker den tunge ende af feltet. Man ser, Birk han var aldrig kommet op, hvis ikke det var fordi han kunne ligge bag ved Ellen. Og det var godt, at kommissæren ikke så det der. Og vi ruller lige op igennem feltet her. Ser en rimelig presset Christian Birk. Og kameravognen kommer du op her. Og ser løbet så øjeblikkeligt 3. plads Ellen Hals. Også kendt for det berømte citat. Jeg dør. Det berømte Volsvarte citat. Yes, vi er her i bikepark, og vi har fået forbud mod at køre på vores XC-lover på bikeanlægget her.
Men til gengæld så har vi så blevet fået forplejning i form af kaffe og alt muligt. Og Uwe, han har lige bestilt sig en karrywurst med dalles. Så vi kan se manden dernede. Med den brækkede arm. Han er i gang med at fyre op i grillen hernede. Det er ikke løgn, han laver mad som brækket arm. Og, men fænomenalt skiområde her, der mangler lidt sne nu, men der er god forplejning.